Hej med jer. Det er Jesper fra Gundum Store. Jeg vil lige lave den her lille video her for at prøve at vise jer forskellen på nogle af de her æskestørrelser og kits, og hvorfor priserne jo oftest er, som de er, meget svingende, hvilket tit bare afspejler, hvor meget plastik der er i kassen. Hvor stort kittet er, altså hvor lang tid det tager at samle. Så jeg har lige legnet op her, meget spændende, hvad det er, det drejer sig om, fordi vi har jo de her Petit Guy og Haro Kits og SD Kits, som er de mindste begynderkits, vi har, hvor man kan sige, det er godt til de yngre og til dem, der bare lige vil prøve det, men man kan sagtens gå højere op. Det er maskotter og små figurer af de store Gundams og andre, som er fra det univers. Små æsker tager ikke alverdens tid. Ikke så store. Nu ser jeg almindelig menneskehånd her. Det her, det er almindelige high-grade kits. Når jeg siger almindelige, så er det sådan en standardstørrelse, som man kan kalde det. Det er ikke nogen af de aller største. Den bag i er også en almindelig high-grade. Der kan man altså se forskel på tykkelsen. Hvorfor den her vil være væsentligt dyrere end den anden. Begge to er fra high-grade-serien. Men der er altså væsentligt mere at samle i den tykke æske her. Derfor er de også oftest lidt dyrere. Så er der Real Grade-serien, som ligner lidt en standard high-grade-kasse, kan man sige. Meget mere kompliceret at samle. Meget større udfordring. Mini-master-grade, kan man jo kalde dem, med indre skeletstruktur og alting. De ligger selvfølgelig og svinger. En Real Grade kan sagtens koste det samme som en stor high-grade, og det er igen, hvor meget plastik der er i. Det er ikke serien, der nødvendigvis er den dyreste. Det er heller ikke, fordi den ser sej ud, eller fordi den er populær. Det er simpelthen mængden af det materiale, der er i. Bag er endnu en Real Grade. Væsentlig stor forskel. Væsentlig større kit med en masse våben. Og hvad kan man sige, den tager også en del længere tid. Prøv at se her. Den matcher faktisk de her omme, som er Master Grades i størrelsen. Så er der små mastergrades, som man kalder dem det. Højden er jo ikke noget, der er meget anderledes, men der er ikke lige så meget plastik i, som i de kits, der kommer her bag i. Og mastergrade, kan man sige, de varierer rigtig, rigtig meget. Alt, undtagen den sidste, er mastergrades. Så hvis man tager sådan en Zeta Plus, er det mindste. Så er der Deathsight. Forskellen på den og den næste er simpelthen tykkelsen af æsken. Super fedt kit. Her er et Expo kit, sjældent clear kit, som man kan sige flere og flere mastergrades ligger i den her serie her. Relativt stort. Tager rimelig lang tid. Super fedt kit. Det her er også en mastergrade. Det er faktisk den eneste, jeg har. Der er lige lidt den skæve størrelse her. Det er også et Expo kit. Specielt clear kit. High nu Gundam High Weapon, eller Heavy Weapon System hedder det. Der ligger simpelthen tre rækker runners inde i den her. Der er rimelig meget knald på udstyret, vil jeg sige, lige det kit der. Så er der Fass. Han er jo næsten på størrelse med en Perfect Grade kassemæssigt. Det er altså, det er ikke et kit for tøsdreng, det her. Og man kan se, den sidste her, den Perfect Grade. Så der er rimelig meget i den her Master Grade her. Et ordentligt børge. Deep Striker, uden tvivl shoppens største Master Grade kit, lige pt. Jeg tror faktisk ikke, jeg får nogen, der er større end det. Og så er der Perfect Grade serien, som jo er noget af en kuffert. Og hvorfor den også koster det, den gør, hvis man tager sådan en High Grade her. Ej, ikke så meget sammenligning i den her. Så når man tænker på, hvad andre byggekits koster i en vis størrelse, så er prisen faktisk ikke så galt. Og den tager lang tid at samle. Det var lige et lille overblik. Der er jo nogen, der måske kan undre sig over, hvorfor der er så meget udsving i priserne på de samme serier osv. Der er simpelthen stor variation i størrelser og sværhedsgrader. Jeg vil sige, de fleste kan samle det meste. Det er bare et spørgsmål, hvor meget tid man vil lægge i det. Så ja, en lille video. Jeg håber, det gav et lidt nemmere overblik. Vi ses.